Bycentrets butikker de åbner og lukker, og det vækker bekymring for borgerne ude i vores lokalsamfund, om det nu skal til at være et spøgelsescenter, eller om der er håb for fremtiden i forhold til vores center. Og derfor var der også en borger, som på vores Ishøj skrev, at han faktisk var bekymret omkring det. Og Per Nørskov, det er dig. Du er med her i studiet i dag sammen med Poul Lund og borgmester Ole Bjørstrup. Men først og fremmest, kan du fortælle, hvorfor du gik ind og skrev man kan vel godt kalde en lille bekymring for centrets fremtid inde i Facebook-gruppen? Jamen, det kan jeg godt. Det var jo lige inden jul her, da posthuset lukkede ned. Så kom jeg forbi. Jeg synes, det så trist ud, og det gør hele den lange side, bortset fra derovre, hvor vi får borgerservice over. Jeg tog et billede af det og gik hjem og lagde det på vores Ishøj og spurgte ud til alle borgerne, der er på. Det er 1750 mennesker. Er det også borgere, der handler for lidt, eller er der andre ting, vi kan tænke igennem her, for måske at få noget fornyelse nede i det center, så det ikke bliver et spøgelsescenter, som du selv er inde på. Der kom rigtig mange reaktioner og kommentarer. Da jeg nåede 150, så opdagede jeg jo, at, og jeg må sige, det var med spredhav, alt var velkommen. Der er ikke noget, der er forkert, noget, der er rigtigt. Men der var ligesom nogen, der skulle samle op på det. Og derfor besluttede jeg, om der var nogen, der var så interesserede, så vi kunne lave en lille gruppe. Og det har vi gjort. Og så sent som her sidste søndag havde vi med et udvidet gruppe, fordi det blev faktisk ret voldsomt arbejde med det her, og der holdt vi faktisk det andet møde, og vi har allerede sat det tredje møde af her til den 8. marts, så vi har sådan alle sammen fået en lille opgave, og en af opgaverne her fra mig og Poul, han har også andre opgaver, det er, at vi er her i dag blandt andet for at også sådan ligesom gøre opmærksom på, hvad det er, vores bekymring går på. Og Poul Lund, du var jo en af de borgere, som reagerede på indbydelsen til, at der skulle samles op på noget. Hvorfor valgte du at gå med i gruppen? Jeg har en lille korrektion. Det var min kone, der reagerede på den. Men det er måske hende, der er på Facebook? Ja, men jeg tog selvfølgelig tråden op, fordi der har jo været masser af ting, hvor borgere brokker sig. Og når man så begynder at kigge på detaljerne, omkring tingene, så ser det helt anderledes ud. Så jeg sagde, jeg vil godt gå med som den sure, og den, som prøver at finde ud af, hvad er facts omkring de her ting. At det kan være en sørgelig oplevelse at gå igennem centret en dag. Det er klart for os alle sammen. Men hvis det var så let, at det bare var at lave nogle små tiltag, så var det gjort for længst. Så det, jeg kan gøre, eller forsøge at gøre, det er at finde ud af, hvad er facts omkring de her ting, og hvad kan man som borger i en i øvrigt progressiv kommune gøre for at måske få nogle nye vinkler på tingene. Borgmester Ole Bjørstrup, hvad siger du til, at der er blevet taget sådan et borgerinitiativ i forhold til centrets fremtid? Er det en bekymring, du deler med borgerne? Ja, altså bekymringen kan jeg godt dele. Jeg synes, at det er et fint initiativ. Så det har jeg da selvfølgelig heller ikke noget imod. Det kan da forhåbentlig føre til nogle endnu bedre ting. Bycentret er jo i øjeblikket ved at blive omstruktureret. Der kommer nye ejere i bycentret og nye administratorer her senere på året. Og det venter vi jo alle sammen spændt på. Men vi har en fælles opgave her, det er at få fyldt bycentret ud med de butikker, der nu skal fyldes ud. Der er mange på vej, men der er jo stadigvæk et stykke arbejde at gøre, inden det bliver helt fyldt ud. Og det er jo det, jeg synes, man kan være fælles om. Jeg synes, altså vi er jo som kommune en af ejerparterne. Vi ejer 22%, tror jeg nok, det er Ishøj Kommune ejer af bycentret. Det er jo en speciel konstruktion, hvor der er mange ejere. Denne her ting, der er sat til salg af bycentret, det er jo den kommercielle del, altså butikkerne. Og det falder forhåbentlig på plads inden sommerferien, så vi ved, hvem vi skal snakke med. Der er vi jo direkte samtalepart som kommune, og jeg kunne jo foreslå, at så fik vi kontakten bagud til borgergruppen, inden vi snakker med de nye ejere. Det er jo sådan, det skal foregå, fordi kommer der nye ejere af vores krav jo fra kommunens side, så vil vi gerne have, at de investerer en hel del penge. Det har man gjort før fra tidligere ejers side i Ishøj Bycenter. Der kommer 7 millioner mennesker. Det er ikke fordi, der ikke kommer mennesker i Ishøj Bycenter, men de køber for lidt i butikkerne, undtagen Bilka, som har en kæmpe milliardomsætning.
Men ellers køber de for lidt i vores butikker, og det er sådan set det, vi er fælles om. Hvordan kan vi løse den her opgave fremover, så der kommer mere gang i det. Og hvordan forestiller I jer, at I kunne arbejde videre med det som borgergruppe? Fordi at det handler jo også meget om, at os, der bor her i byen, vi skal jo også bruge det center til at gå op og handle, og som borgmesteren er inde på. Er det noget, I vil arbejde videre med at samle sådan en fælles front omkring, hvordan bakker man op omkring sit bycenter i forhold til, hvis det skal overleve? Er det egentlig jeres overvejelser? Ja, altså jeg vil sige, at vi er jo meget enige med borgmesteren i det. Også fordi, at vi ser vores bycenter deroppe som ikke bare en butiksgade, men det er jo et kulturcenter, biograf og der er lægecenter og alt muligt andet, så det er meget vigtigt for os alle sammen. Vi kan ikke bare fravælge butikkerne. Jo, det kan vi godt, men vi får vores omgang heroppe, og derfor vil vi selvfølgelig også godt handle i butikkerne heroppe. Og derfor er det selvfølgelig vigtigt, om det er muligt at få lejet centret ud, fuldt ud. Og det, som borgmesteren siger her, at det vi står ved jo en skillevej nu. Nogle er på vej ud, andre er på vej ind. Og jeg er meget glad for, at vi får ligesom en år med i vandet her, forstår jeg på borgmesteren, hvor vi kan samle op og komme med initiativer, også ud fra vores hjemmeside, hvor vi bliver ved med at samle op med gode idéer og sådan noget lignende. Dem vil vi selvfølgelig bære med op, når de nye ejere kommer, og så vil det selvfølgelig være kommunen, der bliver talerør, men det er også der så ligesom hjælper lidt til med at komme med de gode idéer. Og hvad siger du, Poul? Jamen, jeg er jo sådan lidt mere forsigtig, fordi jeg er opdraget med, at det er den, der sidder for bordenden, der bestemmer musikken. Og det vil sige, at det er jo kapitalhaverne, der bestemmer, hvordan det skal se ud. Og det kan godt være, at vi så har nogle ønsker som forbrugere, som vi kan smide på bordet, men det bliver i virkeligheden sådan lidt snak. På den anden side, så er man langt henne i et nyt spil fra kommunens side, forstår vi i dag. Men jeg har da været langt inde i nogle tanker om, hvorvidt borgerne skulle involvere sig i det, også økonomisk. Ikke blot at handle, men at eje centret. Og den tanke kan selvfølgelig virke lidt overstadig og måske lidt for meget, men det er dog en realitet, der er der. Så længe der er noget i gang, så vil vi selvfølgelig holde det i skuffen og afvente og se, hvad der sker, men muligheden er til stede. Borgere her rejser over hele verden. De har været i Nice og Marseille og London og New York og ja, i øvrigt også inde på Nørrebro og set spændende ting. Og det er det, man tænker. Er det, nu nævner det, er det så sådan noget som torvehaller, eller hvad tænker du? Det er vel det, folk har på deres nethinde, når de går og ser nogle papskilte for væggen og siger, her er lukket, og her kommer nok en butik. Og så tænker de, nej, da vi gik derovre i Soho, det var da spændende og sådan noget. Men den realitet kommer jo ikke af sig selv, den kommer med penge. Og det er de penge, vi skal være en del af på et eller andet sæt. Og vi tilbyder at være med til at finde en løsning på det, eventuelt også omkring pengene, om muligt. Fordi her har vi det godt i vores lille by. Og det er utrolig vigtigt for alle, at man har et attraktivt centrum i byen. Jeg tænkte, hvor mange mænd ville kede sig, når der koner er ude og shoppe, hvis ikke man havde et godt sted at gå hen. Og hvad siger du, borgmester Olbjerg, så i forhold til det her med, nu er I inde i en proces i forhold til, altså der er jo nogle forhandlinger, som Danica Pension har, men kunne der være noget medejerskab, eller har det overhovedet været op at vende? Ikke med Danica. Det tror jeg, de afviser lige i øjeblikket, men man vil jo aldrig, hvad fremtiden bringer. Det ville da være dejligt, hvis der er en gruppe af borgere, der kommer og lægger 100 millioner på bordet. Altså det tror jeg ikke på, men altså man skal jo forestille sig alt muligt. Det vigtige det er, når der skal udvikles nye ting i bycenteret, altså når der kommer nogle nye ejere, jeg tror mere, det er det, der kommer på tale, så bliver kommunen jo også inddraget som part, en relativt stor part. Vi ejer jo 22% af bycenteret, men kun ikke på de kommercielle dele. Det må vi jo ikke. Vi må jo ikke drive kommerciel virksomhed som kommune.
Det kunne vi sådan set godt, men vi må ikke. Så det er jo det, man skal ligesom have ind på banen og sige, hvordan kan man så udvikle det her center bagefter? Hvad er det for funktioner, vi kunne tænke os, både på den kommercielle del, fordi der vil de nye ejere jo have nogle ønsker, og kommunen har sine ønsker. Borgerne har også en masse ønsker, som vi hører her, og de kan blive kanaliseret ind via kommunen, altså med møder med kommunen, og det kan vi jo så forpligte os på at holde, inden vi snakker med de nye ejere. Det har jeg intet imod, tværtimod, så mange idéer som overhovedet muligt, vil kun være en god ting. Vi har jo prøvet det her før, altså der har været flere ejere i Ishøj Bycenter lige siden det blev skabt, og det har nogle gange været lidt besværligt. Vi fik en kæmpe udvidelse af centret der i begyndelsen af årtusindskiftet. Et 60-cifret millionbeløb blev der trods alt satset, så kom krisen lidt senere hen, og det gik ned ad bakke med omsætningen, og det er derfor, det har ligget stille på mange områder. Men nu kommer der jo ligesom et opsving igen, hvor man kan begynde at snakke, og vi vil i hvert fald tage initiativ til, også når vi ved, hvem der kommer til at eje bycentret, og gå i kraftig dialog, og gerne inddrage den gruppe, som vi nu er kommet i kontakt med, som repræsenterer, det kan jeg vist godt sige, en stor borgerkreds. Det vil vi da gerne tage med. Og hvad siger I til den invitation? Ja, det er vi meget tilfredse med. Det var også et af formålene i dag med, at en ting er jo, at man har en masse idéer, og nu prøver vi lige nogle af, så vi er jo ikke sådan. Men på et tidspunkt, så har vi selvfølgelig prøvet det af, og vi synes da selvfølgelig også, at vi skal dele borgernes idéer med kommunen, som så kan blive talerør op mod de nye ejere. Så det var en af idéerne i også, at vi ikke bare skulle stå ude og sige ævbøve derude. Og nu har vi jo hørt Ole give udtryk for, at vi vil være en del af det her. Det er jeg meget tilfreds med. Poul, du har jo også baggrund i det private erhvervsliv. Altså som ejer, der kan man vel også godt se sig som i et samarbejde og gå partnerskab med både borgere, kommuner og foreninger osv. i forhold til at få noget blomster op. Er der ikke også en mulighed for, at den nye ejer også vil være imødekommende? Jamen, det vil jeg da klart håbe. Du kan vel sige det så skarpt, at uden det, så kan det ikke lade sig gøre. Så bliver det noget, så stivner det. Og det er måske lidt det, man ser af. Og det er klart, at vores aktivitet her har ikke antydning af konfrontatorisk linje i sig. Tværtimod, det er at tilbyde kommunen, at borgerne er med i det her, og nu kan vi ovenikøbet sige en selvbestaltet borgergruppe, for det er jo en form for selvtægt, vi har lavet. Men vi er her, og vil gerne have et samarbejde omkring det. Lidt surt skal det måske siges, at det er sjoske bagefter, og så blive orienteret om, hvad der allerede er sket, er måske knap så spændende. Så at komme lidt foran er måske noget af det, der kunne være endnu bedre. Men ellers så er det meget, meget tilfredsstillende, at der allerede er så mange gode ting i gang. Og som det sidste ord, hvad har I aftalt nu? Altså, det er jo meget nyt det her. Det blev skrevet på Facebook, og så har kommentarerne været der, så har I holdt 2 møder. I har aftalt et 3. møde i borgergruppen til marts. Ja. Nu har I også været til møde med borgmester Ole Bjørstrup. Så hvad ser I ligesom er det næste skridt, som vi kan invitere jer ind senere hen og få mere at vide om? Har I lavet nogle aftaler? Ja, det har vi jo sådan set, og så er de så lidt luftige. Vil du sige det, Ole? Jo, men det kan vi da godt sige, vi har. Ja. Altså, for det er da klart, at når vi kender navnet på en ny ejer, og jeg siger, at det kommer inden sommerferie, det er jeg ret sikker på. Vi kender det ikke selv i kommunen, ellers kunne vi sagtens gå ud og sige, hvem det er. Men det gør vi ikke på nuværende tidspunkt. Så må vi sætte os sammen, og jeg har også bedt om navnet på gruppen, som er på 7 personer, som vi kan kontakte i givet fald og holde nogle møder om. Hvad er det egentlig ønsket er, når vi nu får nogle nye ind? Hvad er det ønsket er, man skal tage hensyn til Ishøj Bycenter? Altså kommunen så jo gerne, at man tog udgangspunkt i den befolkning, som eksisterer i Ishøj. Det ville de gamle administratorer jo ikke. Det ville jo drive bycenter som i 80'erne, og vi ved, hvordan det er gået. Der må nogle nye boller på suppen. Vi lever i en anden tid, og det er den, som en masse gode folk, blandt andet initiativet her, kan tage op og sammen med kommunen udvikle.
Og det er jeg helt sikker på, at nogle nye ejere vil være interesseret i, hvis de kan se, at her kan komme en god udvikling i Ishøj Bycenter. Det nye Ishøj Bycenter, lad os kalde det det. Og i forhold til borgere, som jo ikke sidder med i selve borgergruppen, hvordan bliver vi så holdt informeret omkring, hvad I går og arbejder med? Jamen, det gør vi jo løbende på vores Ishøj, og som jeg sagde, vi havde et møde i søndags, og jeg har også haft et indlæg nu her, uden at gå i dybden, men ja, der er næsten 100, der har synes godt om det, og der er mange tilkendegivelser om, at godt gået, fortsæt, og vi tror på jer, og vice versa. Så det må man sige, at borgerne er stadigvæk meget engageret i det her. Jeg vil så sige, at vi har været inde på, hvis nu vi ikke kan få lejet alle butikkerne ud, er der så nogen, der sidder med nogle idéer om, at vi så i øvrigt kunne bruge butiksarealet til, så det ikke blev et spøgelsesby eller et eller andet. Og der må jeg sige, at der kommer nogle spredte nogen, men der kniver det altså med at få nogle tilbagemeldinger. Så det efterlyser vi stadigvæk. Borgmester mener, at vi skal nok få butikkerne fyldt op. Det er også vores håb. Det er vores punkt nummer 1. Vi kigger os bare lidt rundt omkring, når vi kigger ned i Hundis Vævs, og vi kigger ud i City 2, så ser vi altså utrolig mange tomme butikker, så der bliver kamp om det. Det er der ingen tvivl om. Det er ikke noget, der giver sig selv, og det er nok heller ikke noget, vi kan trylle frem, hverken måske heller ikke engang i 2016, men det kunne være indgangsvinklen. Og derefter må vi jo så lave en plan B og en plan C, hvis det ikke lykkes. For noget skal der være, så vi kan bruge det areal dernede, så vi synes, der er rart at være. Og Poul, har du noget tilføjet som det sidste ord? Nej, egentlig ikke. Det er klart, at med det udfald, der er kommet her, så indstiller vi undersøgelsen for de juridiske og økonomiske alternative muligheder, men vil selvfølgelig følge nøje, hvad det er, der sker, og se, om vi kan holde gryden i gå på det grundlag. Men vi har jo alle sammen en interesse i her godt at være, og det skal der også være i fremtiden. Så vil jeg gerne sige tak til jer alle tre, fordi I vil komme ind, og vi glæder os til at høre mere om, hvordan det går med det fortsatte arbejde senere hen. Tak for nu. Tak. Tak.